Hej, mit navn er Dalida, og jeg vil forklare, hvordan din udflugt kommer til at foregå i dag. Vi har cirka 25 minutter sejlads for at nå frem til dykkerstedet. Med hensyn til udstyret har du dykkerudstyret, som består af flasken, regulatoren og vesten. I denne 12 liters dykkerflaske har du komprimeret luft ved 200 bars tryk, hvilket svarer til 2400 liter luft, når det udvides. En gennemsnitlig dykker forbruger 20 liter per minut, hvilket betyder 2 timers selvstændighed på dagens dybde. Så du har mere end rigeligt med luft til dit introduktionsdyk. Regulatoren er fastgjort til luftudtaget på flasken via dens første trin, og der er 2 andet trin med deres mundstykker. Til dit introduktionsdyk skal du kun bruge den primære sorte regulator. Denne regulator gør det muligt for dig at trække vejret. Du skal bare sætte den i munden og indånde, så kommer luften med det samme. Dernæst har du trykmåleren, som viser dig lufttrykket i flasken, og inflatorslangen, som leverer trykluft til opdriftsvesten. Så har du våddragten, som du skal tage på. Sørg for at placere hovedlynlåsen foran og ikke bagpå. Du har også en maske, en snorkel og svømmefødder, som gør det muligt for dig at snorkle, mens du venter på at starte dit introduktionsdyk med din instruktør. Under din introduktionssession med din instruktør vil du kunne sparke små flutterspark som i crawl ved hjælp af dine svømmefødder. Men disse spark skal være langsomme, så du kan nyde dit dyk fuldt ud og ikke skræmme fiskene væk. Når du dykker, er det vigtigt ikke at svømme med armene. Hvordan kommer det til at foregå? Når I ankommer til stedet, vil instruktørerne tage med de certificerede dykkere for at lave dybe eller træningsdyk. Når de vender tilbage, vil hver af jer tage med en instruktør på jeres introduktionsdyk. Instruktøren vil altid være ved din side, holde din tank med den ene hånd og din arm med den anden. Du vil aldrig være alene. Instruktøren vil altid være sammen med dig. Dit dykkerudstyr vil allerede være gjort klar bag på båden. Alt du skal gøre er at gå hen til bagplatformen, sætte dig ned for at tage finner og maske på, og derefter glide ned i vandet for at møde din instruktør. Instruktøren vil hjælpe dig med at tage dit dykkerudstyr på. Derefter vil de lade dig trække vejret i overfladen for at lære dig, hvordan du skal trække vejret korrekt. Til dette er det vigtigt, at du ånder helt ud, så du kan indånde frisk luft med dit næste åndedrag. Når vi først er under vandet, kan vi ikke tale sammen, så vi skal kommunikere ved hjælp af håndsignaler. Der er flere signaler, du skal kende. Det første signal, okay, er et spørgsmål. Når instruktøren giver dig dette signal, vil de vide, om alt er i orden med dig, om alt virkelig er okay. Giv det samme signal tilbage til din instruktør. Hvis du har det mindste problem, skal du bruge ikke okay-signalet og prøve at vise eller indikere, hvad der er galt, at noget ikke er, som det skal være. Jeg har vand i min maske. Det er ikke okay. Mine ører gør ondt. Det er ikke okay. Jeg har krampe i læggen. Dernæst er der signalerne, jeg vil op, så jeg vil ned, og så jeg fryser. Når du er under vandet med din instruktør, er det muligt, at der kommer vand ind i din maske. Du kan fjerne vandet fra din maske ved at puste ud gennem næsen, mens du samtidig vipper hovedet en smule opad. Hvis du dog ikke kan få vandet ud af masken, skal du huske at signalere, at noget er galt ved at pege på din maske. På det tidspunkt vil din instruktør hjælpe dig med at tømme din maske effektivt. Under din undervandstur er det vigtigt at trække vejret normalt, det vil sige at indånde og udånde regelmæssigt og ikke holde vejret. Det er også vigtigt ikke at røre ved dyrelivet eller planterne. Selvom der ikke er nogen fare i Middelhavet, skal vi beskytte naturen. Endelig, når du begynder din nedstigning, altså når du går fra overfladen og ned under vandet, vil vandtrykket påvirke din krop, især dine ører, og du skal udligne trykket for at aflaste dine trommehinder. For at gøre dette er det ret simpelt. Regelmæssigt under din nedstigning, eller så snart du mærker det mindste ubehag i ørerne, skal du klemme næsen sammen gennem maskens skørt og derefter puste forsigtigt ud gennem næsen for at udligne trykket i ørerne. Du har sikkert prøvet denne manøvre før, enten når du har været oppe i bjergene eller taget et fly. Du kan tjekke lige nu, om det virker. Klem næsen sammen og pust forsigtigt ud gennem næsen, uden at presse for hårdt. Du bør mærke et lille pop i ørerne, men hvis du får ondt i ørerne, så husk dette.
Giv tegn til din instruktør om, at noget er galt ved at pege på dit øre. På det tidspunkt vil din instruktør forsigtigt føre dig op igen, hvilket vil mindske trykket på dit øre. Så snart du mærker, at alt er i orden, må du ikke glemme at give dem OK-tegnet, så de kan stabilisere sig på den dybde. Det var det. Denne briefing til dit introduktionsstykke er nu slut. Selvfølgelig, hvis du har nogle spørgsmål overhovedet, er vi her for at besvare dem. God fornøjelse med dit dyk.